71, Camilla Hansen, Timo. Vi er start nummer 72, Anne-Marie Berg, og klar. Det er i hvert fald noget at gøre med højt spring. Næste ude på banen er start nummer 34, Debbie Gade. Herefter har vi start nummer 35, Sisse Tollestrup Kallehave, som også gerne må komme på banen. Og start nummer 36, Anne-Katrine Andersen, bedes holde sig klar. Pøj. Foregående rytter sluttede anden fase med 0 fejl i tiden 25,04. Den vil ikke så godt over, det vil rytteren. Så det bliver lidt sur at snakke med det. Så snakker vi på det der. Det er lidt vindstræk der. Hvad gjorde du? Ej, jeg kiggede på Ronny. Ja, hvad skete der derovre? Vi har fået næste ekipage på banen. Vi er start nummer 72, Anne-Marie Berg, hos Swiss Highlight. Vi er start nummer 73, Johanne Petersen, og er klar. Ja. Okay. Næste rytter på banen er start nummer 35, Sisse Tollestrup Kallehave. Herefter har vi start nummer 36, Anne-Katrine Andersen, som også gerne må komme på banen. Og start nummer 37, Amanda Ravelsen Troelsen, bedes holde sig klar. Foregående rytter sluttede første fase med 19 fejl, hvor de 3 var på tid, og tiden var 64,94. Vi har en foreløbig top 12. Nummer 1, Gitte Dahl. 2, Louise Kirkegaard. 3, Julie Hedegaard Clausen. 4, Michelle Iserhoff. 5, Line Larsen. 6, Emma Meilvang. 7, Karen Sørensen. 8, Malene Bak. 9, Elisabeth Lokdam. 10, Nina Brøgner. 11, Michaela D. Sacco. Og 12, Frederikke Winkel Jørgensen. Næste rytter på banen er start nummer 36, Anne-Katrine Andersen. Herefter har vi start nummer 37, Amanda Rafelsen Troelsen, som også gerne må komme på banen. Og start nummer 38, Lærke Riese Mikkelsen, bedes holde sig klar.